Jeg synes, det fede ved snedkerfaget, det er at være virkelig detaljeret i de helt specifikke mål. Altså ikke inden for en millimeter, men inden for en tiendel af en millimeter. Til det her måske skal vi lave en skænk i massiv egetræ, hvor vi har to jalousilåger at arbejde med, og vi har seks skuffer. Det tæller ned, hvis du får skrammer på de tre, og det kan være en ris fra, hvis du taber det, hvis du lægger det for hårdt på et bord. Så det handler om at være sindssygt dygtig til at være meget kosteffektiv, så man skal være sindssygt hurtig. Og samtidig skal man være meget, meget præcis og meget, meget nærkær med det, man laver, og det skal bare ikke gå i stykker.